et langt nu af. Ej, der lugter far. Ja, den der, den er god. Det var pinligt, det der. Hej og velkommen til Frankrig Vlog. Hashtag in. Det er simpelthen tidligere om morgenen her. Vi har lige været ude at løbe en tur. Hej, hej, Louis. Og så er vi været nede og syne og bade. Vi skal afsted i dag klokken 4. 3. Vi glæder os vildt meget, og vi skal i bad og have morgenmad. Så skal vi lige ud op i huset, og så skal vi til Tyskland og handle en masse slik og sådan noget. Og vi skal selvfølgelig med som altid. Husk at like den her video, hvis I vil have flere. Ej, der kører Roberto. Roberto? Det der, det er Roberto. Og det er jo for første gang, Louis skal med til Frankrig. Det bliver så spændende at se, hvordan han kommer til at klare det og sådan noget. Så skal vi have pakket sådan en her køletaske her, så vi kan få noget mad på turen. Hej. Hej. Et skærebræt. Vi kan godt skære flyt med den her orange. Ja. Kan vi få flyt med ost, som vi plejer? Vi vil have det her ost med her. Koldskål. Hvad var det, papkrus her, som vi skal have med? Yes. Gud, der er sådan en flot nogen her. Wow. 1, 2, 3, 4. Fordi vi er 4. Emilie, hun kommer ikke. Hun er nemlig i Australien. Vi vil også have nogle snacks med. Så vi skal selvfølgelig have nogle kiks med. Og vi har købt rigtig mange, eller far har købt mange kiks her. Mærk chokoladekiks. Det er en sikker vinder. Vi skal have vold meget have givet dem. Og så har vi chip. Og chip. Det er åbent. Alle chips er åbent. Hvad med det her? Men vi skal også handle i Tyskland, så der er masser af ting her, vi skal have med. Tasken her er også fyldt. Klokken er 3:30, vi skal køre nu faktisk. Ej, den lugter far. Ja, den der, den er god. Den er helt ny. Den er rigtig lækker. Så her skal Ole og jeg sidde i de næste 24 timer. Vi har taget pude med, men jeg starter selvfølgelig med at sidde for os, inden Rebecca kommer. Ej, Louis. Vær så god, Louis. Op med dig. Kender din plads. Se, så har vi sådan nogle her face mask. Det er lovpligtigt at have sådan her på i Tyskland. Jeg tror, det er 30 grader her i Danmark. Sidste dag, det er varmt. Så bliver det regn i Danmark. Det bliver møgvejr i Danmark. Så er vi simpelthen i bilen, og vi er på vej. Yeah. Nu skal vi hen til Bæk og hente hende i Vejle. Ja, vi er kun 4 i år. Emilie, hun skal desværre ikke med. Hun er i Australien. Vi tænker på dig, Mils. Gør vi, Emilie. Det gør vi. På dig, Mils. Hej, Bækse. Godt nok en lille en, den der forhold til min. Rebeccas forhold til min. Hvad skal jeg med det her sæde her? Det må du det bliver, det bliver, det bliver dejligt, far. Hvordan kommer jeg ind her? Jeg regner med, at jeg skal sidde sådan her hele vejen. Så er Bækse med. Nå, skal vi se, hvornår vi er i Sydfranke? Er vi klar? Hvad gætter vi? Jeg gætter først den gang. Vi står op, vi er kl. 10. 11, 12, 1, 2, 3, 4. Jeg gætter på kl. 5. Ej, det var mig, der sagde det sidste år. Jeg gætter rigtig sidste år, siger det bare. Jeg gætter på 5:30, så. Så siger jeg kl. 6, så. Hvis du gætter på kl. 12 det sidste år, så siger jeg klokken... I har taget vindertaget. Ja, I har. Enten er det mellem 5 og 6. Det er det 100%. Jeg tænker, vi holder længere pause i Frankrig, så jeg siger klokken 9 om aftenen. Du er så dum, du er. Du er så dum. Nu skal jeg lige huske. Okay, drive. Nej, det kommer tryk på bremsen for at skifte. Så kører vi! Woo! Så finder vi den. Ferie, ferie, ferie. Slap nu af, du er fri. Jeg synger en glad melodi. Danske skinne til den er forbi. Håber vi, at så kører vi. Nu er vi Scandinavian Park, det er altid her, vi handler. Man kan se den der. Yes, baby, yes. Jeg skal vente den her. Welcome. Det er virkelig varmt, jeg tror. Det er virkelig varmt. Ej, puha. Jeg kan jo ikke trække vejret. Det er jo sindssygt. Far, far. Vi ruller derudad. Jeg har fundet ud af, hvad jeg skal have. Vi tager den her. Så tager vi... Det er selvfølgelig hvert år, vi skal have sådan her.
Så det er dejligt. Det skal vi have. Det skal vi have. Prøv lige at overveje, dem der køber det, ikke? Vi er nødt til at have dem her. Vi skal have dem her. Det er det bedste kinder, man kan få. Shit, mand. Øj, det er det bedste her. Vi er så tykke. Hvorfor virker den her ikke? Chips med chokolade på før. Det lyder rigtig lækkert. Hvad er den her? Burger King som altid. Crispy chicken. Crispy burger? Yes. Crispy chicken menu? Ja. Ja, cola. Cola to drink? Cola. And I would like to have the crispy chicken with cheese. Er der andre været cheese? Har jeg også gerne cheese too? Yeah. In my burger, can I have cheese too? In all burgers cheese? Ja, yeah. Cheese. Hej skat, kom her. Hej hunde. A few inches later. Oh! Yes! Så skal vi ud og strække benene. Ej, nej, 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 nej. Sorry, sorry, sorry. Louis. Puh. Puh. Det var pinligt det der. Nej, vi skal virkelig tisse. Og jeg gider grøbe det der dømme til. Right, yes. Prøv at se de her skyer. Ej, what, det er pænt. Nå, Louis, så sidder vi og hygger her. Jeg har taget en lille pude her, så han kan ligge på den. Så sidder jeg lige og spiser nogle snacks og lidt vand her. Klokken er 11 lige nu. Ej, der er ikke, der gider at åbne. Hvor er det åndssvagt. Skal vi ind her og have noget kaffe, ikke, Bix? Åh, nej. Hvad er klokken? 3. Tissestop. Ej, hvad er det for en dyr? Ej, var det dig, Louis? Gider du ikke med ind? Kom, Louis. Du skal med. A few inches later. Vi skulle til at køre her. Vi havde et lille stop, og så glemte vi at lukke bagagerummet. Så vi begyndte at køre, og en masse ting faldt ud. Solen er oppe. I morgen er klokken overhovedet. Klokken er 6 om morgenen. Du har hadet den her køretur. Det går dejligt her med de her hunde. Ja. Louis tror, han er kommet med jungle. Vi har ikke særlig mange timer tilbage i bilen. Vi har nok 3 timer. Nu skal vi have noget morgenmad, da vi er på jagt efter en bager. Så er vi der snart, Arne. Hvad er klokken, far? Klokken er nemlig kun 3. Sejt kørt. Det er fordi, der har ikke været nogen kø. Ingen af os havde ret. Jeg var tællest på, jeg siger det bare. Kæft, jeg sad brunet for os der i øst. Nej, det er jo fordi, jeg stod og sidder i lyset. Og vi er der 10 minutter cirka. Ja. Vi glæder os. Det første, jeg skal lave, er en Bombay poolen. Hvad skal I? Jeg skal skifte min tampon. Jeg skal også bare i poolen. Skal lige bade først. Jeg er fuldstændig sindssygt. Lule. Og det er blå himmel. Vi er der lige om lidt. 30. Nej. 29. 28. 10. 5. 5. 5. 4. 3. 2. Nej, pis. 1. 5. 2. 1. Vi er her. We are here. Det er fantastisk det her. Ud, ud, ud. Prøv at se, hvor fyldt her er. Nej! Det er jo fantastisk det her. Det her, det bliver selvfølgelig mit værelse igen i år. Jo! Flemming skal med ud. Ej, Ole! Gud, vi skal sgu da lige have vasket os først. Ej, jeg vil ikke have det, kan jeg ikke have. Så skal jeg lige have til mit kamera. Til mit kamera. Ej! Vi er klar!
lige her og få pakket ud. Det her, det er Oles halvdel, og det her er min. Jeg er slet ikke færdig. Jeg har masser af tøj her. Masser af tøj her. Det er jo helt lærligt, det her jo. Vi skal gå vores sædvanlige tur ned til den lokale by hernede. Og så skal vi på vores yndlingsrestaurant. Og jeg synes allerede, vi har fået lidt farve. Ja. Så! Hej! Ej, selvfølgelig. Let's go! Fremad! Og så har jeg lige været taget på Louis. Lad os skåle. Skål! Okay, godt begyndt.